sammen, velkommen til den her video. I dag er det den femte dag, vi bliver hjemme, fordi virusen er her, og det her er alle mine opgaver. Det her opgave, det er, jeg skal for eksempel ringe til Alba. Ja. Og så... Hvad vil du spørge, Alba? Og så skulle jeg spørge hende om, hvad hun laver med sin lektie, hvordan det går med hende. Ja. Hammer. Det kan jeg ikke helt huske. Det er noget med blod. Det er en talemåde, hvor vi skal skrive hvordan der kommer og tegne, hvad det betyder. En talemåde får blod på tanden. Mm. Forstår du? Ja. Og herovre, den er meget sjov. Herovre, det kan du se der. Ja, vi skal lægge figurer sammen. Herovre er der tre. Så tegner jeg til her. Herovre er der tre. Så skal jeg sige, hvad det giver, og så tegne det her. Skriver. Ja. Du lægger figurer sammen, og skriver, hvor meget de bliver, og hvor meget det giver, ikke? Og herover, det er rigtig meget sjovt. Herover skal man lave mønstre, fordi det der lavede jeg sidste gang, hvad jeg sagde, hvad man skulle have. Det er det der med, hvis man skulle lave mønstre, så hvis der var en drej der, så skal jeg lave en drej der. Ja, så det er rigtig sjovt. Ja. Ja, det var alle mine lektier. Ja. Og hvad mere vil du sige? Er det nogle andre ting, du vil sige til omverdenen i forhold til virusen og hvad vi skal gøre? Men efter det, så skal vi skynde os, fordi godt kan der nu være ud på, fordi vi har fået sandkasse. Ja. Det er så sejt, vi ikke kommer sen. Okay. Jeg tror, vi gør det senere. Okay, men ja. Husk at passe på hinanden, og ikke stå for tæt på, og skal fingre godt. Farvel.